Asbjørn Taleren.dk. Den her video, den er til dig, der sidder og skriver en ansøgning og søger på et nyt job, laver et CV, skal til jobsamtalen. Jeg vil gerne starte med at give dig en skideball, fordi nu har jeg været karrierekoks i 10 år, og der er en ting, der går igen og igen, og det er, at der er alt for meget jantelov i Danmark. Der er alt for mange mennesker, der sætter deres lys under en skæbe. Hold så op med det, gør når nu også. Godt. Lad os tage CV'et. Et CV. Der er alt for mange steder. Når jeg nu har siddet med en kunde og gennemgået CV'et, så finder jeg hver gang, og jeg mener virkelig hver gang, en hel masse mangler på de steder, hvor mennesket har gjort noget godt. Altså positive udtalelser, gode karakterer, arbejdsopgaver og deres beskrivelser. Altså ros. Der mangler ros. Jeg spørger, har du ikke nogensinde fået ros fra en arbejdsgiver? Jo, det har jeg da. Jamen, hvorfor er det ikke i dit CV? Sagt med andre ord, når du skriver dit CV, sørg nu for at få lavet en god faglig profil, som viser, hvor dygtig du er, hvor meget du kan. Hvad er det, du brænder for i dit fag? Hvad er dine faglige styrker? Hvorfor har du valgt det fag, du har valgt? En 7, 8, 9, 10 linjer i begyndelsen af CV'et, en god faglig profil. Endnu bedre, hvis du ringer arbejdsgiver op og finder ud af, hvad udfordringen er i det nye job, du søger på, og måske kan læse dem ind i din faglige profil, at dem kan du jo godt løse. Det kunne være endnu bedre. En god faglig profil, og så er der også en ting, der går igen og igen, og det er beskrivelse af arbejdsopgaver. De steder, du har været tidligere, de steder, du har arbejdet tidligere, der skal du beskrive dine arbejdsopgaver og hvordan det er gået, altså når det er gået godt. Du skal så ikke skrive, hvis det er gået dårligt, jo vel. Men det er typisk, at jeg sidder og siger, jamen, er der ikke flere, har du ikke haft mere ros, har du ikke haft mere gode ting, du har gjort, hvor er de gode resultater? Nå jo, siger personen, så det er da rigtigt. Jeg fik da lige et overskud der i det firma, fordi jeg solgte dem her, så fik jeg lige genereret overskud på. Næ, det glemmer man, det skal med. Så ud med den jantelov, lad være med at sætte din lys under en skæbe, se nu at få lavet et CV, som viser, hvor dygtig du er. Okay? Det var det, man kalder en positiv skideball for AsbjørnTaleren.dk. Hej.